Den fanger Sambia, så er de altså mulighed for at afgøre det modsatte ende. Tager turen selv over for Voltering, scorer og afgør opgøret for rumænerne. Sikke en fejl til sidst af tyskerne. Det er til gengæld også ubehageligt at se klar Voltering. Og Sambia, der begge to støder sammen med stolpen. Det ser ikke godt ud, det au, der. Au. En rumænsk spiller, der sælger sig selv fuldstændig for den her femteplads. Vi får den her igen. Nummer Voltering, og så direkte ind i stolpen. Og der bliver råbt og skrejet på, at de skal have en læge på banen nu. Det er slet ikke ret, det der foregår lige nu. De skal have nogen ind, der kan hjælpe. Og det er altså den direkte årsag til, at vi ikke ser på billederne, hvad det er, der foregår. Det er ikke noget, der skal ud. Og det var godt at se, at hun er i stand til at rejse sig og gå selv. Voldsomme scener, der er afsluttet den her kamp om 5-6. pladsen. Og som altså ender med en rumænsk sejr på 23-22. Yeah.